keep Russia. In Russia? In Russia? I'm big on flash. Yeah, yeah, sit over here. Sorry, got them. Down already, got them. I'm getting so there. Open up. Op på toppen, jeg har ikke gjort det. Den er oppe i tår. Han er her. Så er der en her, og så er der en her. Oh, factory. Han er nødt til at have på. Der er en, de under mig. Han står lige nede på banken, så er der en rider, han er down. Oh shit! Ja, jeg kører ikke om, der er lidt vise. Han kigger. Der er noget godt. Han står der nu. Der er intet hjemme. Der er ikke shit. Vi er på sammen. Der er to på to. Han kigger. Jeg kører ikke om. Han downer, han downer til. Der er en mere. Åh, oh, fuck. Åh, oh, nej. Der er stadig en til. Nice. Han lander på dig. Jeg cracker. Jeg kommer op på bakken hernede. Ja. Cracker. Den anden herovre. Jeg bare vente den. Ja, det er lige meget. Vi de sidder derhenne. Cracker. Downer. Easy.